Hi, Peter. A group of young carpenters are entering from the morning darkness into Global Lift Group's training center in Fredericia, Denmark. Welcome. Peter. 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 With their classmates, they are the very first team to work with glass lifts and aids for mounting plasterboards here. Their teacher from SDE Vocational School in Odense, Ole Brun, is enthusiastic. Det er jo en oplagt chance at komme herover og få lov til at bruge alle de ting, som det er, og hvor lokalerne er lige til, så vi kan få en indtryk af, hvordan virkeligheden er. Så det ene hold, det bliver herinde. Og så vil Gert, han vil gerne... Students are taught all day by one of the Global Lifts Group sellers, Peter Christensen. Det vigtige er, at I tænker på sikkerheden derude. And by Gert Christensen from Chirox Saint-Gobain, one of the world's largest gypsum producers. Så kan vi få det ind, ikke? Students are now able to test the machines for real-life assemblies of window elements and plasterboards in the set-piece area of the Global Lift Group Training Center. Here students can try our glass lifts and mounting gear for gypsum. Vi har jo ikke glatte vægge lige til at sætte op eller kan skrue på ind af vores vægge eller sætte vindue i. Og det er meget bedre her, fordi så skal man ikke lade som om. Altså på skolen lader man som om rigtig meget. Her der kan man lave det rigtigt. The training center is the first of its kind in all of Northern Europe. De får sindssygt meget ud af det. Ja. Er I rigtig gode til det? The students visit Global Lift Group as part of their training in the working environment. Det der er dejligt ved det, det er jo elever, så der vil jo altid være en hovsa, hvor de er til brækker en gipsplade og lignende. Men egentlig så kan det lade sig gøre at komme ind på pladsen. Det er jo også meningen, det er her, de skal lave fejlen, og ikke Uwe Fru Jensen. Ole Brun has several reasons as to why he's so pleased with the new training center. De vil tage mig med hjem, og de vil have mig nemmere ved det, når nu de skal i gang med at lave deres projekter eller deres vandprøve, fordi de har set det i virkeligheden. Hvordan kører det, og hvad kan man bruge det til? Ole Brun thinks it's very important for the students to be confident in the using of new technology. Even if it might be a bit tricky to get the hang of it in the beginning. Vi har jo set, at pensionsalderen er blevet hævet mere og mere, og vi ensidige arbejde får vi for gips, blandt andet, og indsætning af vinduer. Det er en stor sønder ved os, at hvor vi føler ryggen. Og det er jo dag, der skal du helst kunne slå søm i, indtil du går på pension. Og hvis du skal det, så er du nødt til at tænke i at få lavet det lidt mere smart. Det kan da godt være, at den første dag, der tager det længere tid med det her, men når du sætter det første vindue i, eller den første gipsplade i, det er lige så hurtigt at sætte den sidste i om fredagen, inden du går hjem, og det er det normalt ikke, fordi så er man fuldstændig færdig, og det er man ikke med, hvis man bruger de tekniske hjælpemidler.